Mit navn er jo Troels Munch Andersen. Jeg er i Lenovo's ISG-team. Jeg sidder i et datacenter-team, det vil sige infrastruktur og datacenter er mit område. Det er tværgående på flere elementer. Det er ikke kun Lenovo, men det er jo generelt platforme. Det er generelt i forhold til løsningsorienteret salg. Det er hjælp, inspiration. Det er til at prøve at motivere kunder, partnere til at få en lidt mere alternativ syn på tingene og lidt mere fremadsynet planlægning på, hvordan og hvorledes IT-infrastruktur ser ud i dagens billede. Jeg har en baggrund inden fra både at være hos partnere, jeg har været hos producenter, jeg har været i hostingbranchen også, og har solgt serviceydelser. Derfor synes jeg, at jeg sidder inde med en viden inden for forskellige elementer, hvorpå at vi i hvert fald kan inspirere vores kunder og partnere til at få en mere, en mere sammenhængende løsning, når vi går ud og tilbyder det til kunderne. Det vil sige, at vi har taget elementerne ind i forhold til, hvad er det for noget workload, der skal køre på, hvad er det, kunden skal have løst af pains, hvad er det for noget værdi, vi lægger på varen eller løsningen, for at vi får noget interessant at snakke med kunden om. Derudover skal vi selvfølgelig også tjene nogle penge, så det vil sige, den del i forhold til at få hentet rigtige priser hjem på løsningerne, eller få fundet de rigtige elementer til den rette pris, det er også det, som jeg sidder og hjælper med. Og så sidder jeg jo i et fantastisk team. Jeg sidder sammen med Bo Bjørn, som er en del af teamet. Ja, det er jo. Bo Bjørn Pedersen har været hos Also i snart 8 år. Har været med til at starte det her. Det har været en Lenovo, fokuseret indsats hos Also. Jeg blev hentet til Also for at prøve at banke Lenovo-forretning op, da jeg startede her. Og det har jo været mange forskellige artede opgaver, man har kastet ud i her. Altid med et godt team omkring mig på en 2, 3, 4 mand. Så det har været en rejse. Jeg har en baggrund fra Lenovo, det kan jeg ikke skjule. Det er nok derfor, jeg måske også er så glad for brandet, og har været hos IBM før. Så det er klart, det ligger i DNA'en, at man ligesom lever med det brand, man har ansvaret for. Jeg er produktchef, jeg er sales manager for Lenovo på regional basis, det vil sige, at jeg er nordisk på Lenovo som produktchef. Det betyder også, at jeg har nogle gange nogle opgaver, som ikke kun berører det danske marked, men griber lidt ind i Norden. Og vi kan drage fordele af, hvad sker der i de andre nordiske lande, lære af, hvad gør de for at få solgt en udtagningsløsning eller en anden løsning, hvor de er rigtig skrappe, og vi måske mangler nogle skills, jamen, så kan vi lære hinanden på tværs af Norden. Det synes jeg er rigtig spændende indgangsvinkel til det. I det daglige, jamen jeg snakker lige så meget med kunder, som resten af teamet gør. Det er vigtigt for mig at have en kontakt med kunder, fordi så ved vi, hvad der sker derude. Hvis vi sidder på et eller andet pedestal oppe og siger, nu er jeg produktchef, og så skal jeg sidde og rode produkter og lager, så ender det med, at det bliver rent administrativt og ikke særlig meget proaktivt salg og hjælp til kunder. Så det lever jeg meget i, at jeg gerne vil være ude hos kunderne, selvom jeg også har en rolle, der er administrativ. Så udover at lave konfigurationer, forslag til løsninger, så laver jeg også marketing, men mere på et nordisk niveau, hvor vi prøver at samordne de her nordiske afdelinger, vi har på Lenovo ISG. Jo, man kan sige, at min rolle er jo også typisk det her med, at en partner står med en eller anden udfordring hos en kunde, og de ved ikke lige nødvendigvis, de har måske en idé om, hvordan den skal løses, men kunne måske godt tænke sig at høre lidt, hvad er Lenovos vinkel på at løse sådan en pain? Eller hvad er der på hylden inde hos Also, som kan være med til at løse den? For det behøver ikke nødvendigvis kun at være en løsning bestående af Lenovo. Det kan godt være en løsning bestående af flere elementer inde hos Also. Det kan være noget Microsoft Cloud, eller det kan være noget security for Sophos. Det kan være flere elementer, hvorpå vi lige pludselig skal operere på tværs af flere brands. Og der vil jeg være en god indgangsvinkel og starte med at tage dialogen, enten direkte bare med partneren alene, hvor vi får snakket omkring, hvad er det, vi gerne vil have løst, og hvad er det for noget, partneren gerne vil have solgt.
og hvordan får vi så det solgt? Men lige så meget også at sige, okay, men lad os tage en snak med slutkunden om, fordi vi måske er lidt i tvivl om, har vi fået stillet de rigtige spørgsmål for at få nok information ud af kunden, for at kan lave et godt forslag. Skal vi have lavet noget assessment inden, bruge nogle af de værktøjer? Jamen, hvordan får vi så det sat i gang? Hvordan får vi slutkunden med på den her rejse, som det jo typisk er, når vi starter et solution-salg op? Fordi det er ingen tvivl om, at den salgscyklusen, den tager som regel lidt længere, når vi skal have en løsningsorienteret frem for, at jeg skal bare købe en server. Men der er som regel også flere penge involveret, både i fortjeneste, men også deal size er væsentligt større, når vi snakker en løsning. Fordi vi har noget software, vi har noget service og noget solutions, som skal bindes på. Og så har vi også højst sandsynligt noget after sales igen. Jamen, der falder gerne noget med. Det kan være noget projekter til backup, eller det kan være projekter med noget softwareplatform, der skal opdateres i forbindelse med, at man køber en ny løsning. Og det er den dialog, som jeg har rigtig meget med partnerne at gøre, hvor jeg bliver, jo tidligere i processen, at jeg bliver inviteret med, jo lettere er det så også på at sige, jamen, lad os tage 3 idéer, og så finde ud af de 3 idéer, hvad for en passer bedst til den her kunde. Sådan, du kan give et konkret eksempel, uden at sidde og nævne kundenavn, men hvor vi gjorde en forskel, fordi vi kom med i god tid og var med ude hos kunden. Jamen altså, man kan sige, at vi har faktisk her for nylig, lige før årsskiftet, her haft en sag, hvor det startede ud med, at en partner kommer til os og siger, prøv at vi vil gerne hjælpe den her kunde med noget server storage. Det har vi ikke solgt så meget af, så vi er på jagt efter nogen, der kan hjælpe os. Og så går vi sådan ligesom i gang med at finde ud af, hvad er det så for noget, vi skal finde en pris på? Jamen, partneren havde fået at vide, det her det er serverne, jeg skal levere en pris på. Hvor at vi går sådan kigger på det og siger, okay, det kan vi sagtens, det koster det her. Men vi kunne jo også lige høre kunden om, hvad er det nu egentlig lige, der skal til? Og så fik vi faktisk lavet en performance-måling. Vi brugte en af Lenovo's samarbejdspartnere til at få lavet sådan en assessment på performance, og fik lidt indblik i, hvad er det, der kører hos kunden. Og hvorpå vi lige pludselig fandt ud af, at kunden havde faktisk noget helt andet end det, som de troede, så partneren. Og vi fik en dialog op at køre med slutkunden, hvor vi fik præsenteret et alternativ til det, som de havde forespurgt på. Og det endte faktisk med, at slutkunden havde dialogen med mig, med partneren på siden, hvor vi fandt frem til et design og en løsning, som endte ud med en sag med 1 million plus, hvor at vi kiggede ind i, at den startede kun med nogle små server og lidt storage på små 500-600.000 kroner. Så bare det, at vi gik ind og fik en dialog med kunden og en dialog med partneren om, hvad er det, vi skal prøve at løse her, så fik vi deal sizen blev øget, men ikke nok med det. Faktisk så kom der et Citrix-projekt med for partneren bagefter. Der kommer noget der skal skiftes. Der kommer noget backup, der skal løses ved den her slutkunde, hvor partneren lige pludselig ikke bare sælger PC'er længere til den, men lige pludselig er blevet en trusted advisor ude hos kunden, fordi han er kommet med et reelt løsningsforslag. Og nu er det jo ikke sådan, at kunden havde alle de her, eller partneren havde alle de her skills til os selv at gøre det. Så rent faktisk valgte partneren at sige, jeg kan ikke levere den her løsning selv. Så de har brugt Lenovo's Professional Services faktisk til at lave hele implementeringen. Fra det eneste, de selv skulle stille op, det var med deres normale huskonsulent, der skulle sætte strøm til, og så konfigurerede altså management op på serverne, da de var blevet leveret. Og så tog Lenovo over for resten. Og de har haft under indkøringen, kunne de ikke forstå, hvad der var der lige. Der var noget med, at det slukkede lige pludselig midt om natten. Og det viser sig så, da de opretter en supportsag hos Lenovo, fordi det er jo den del af servicen, når du får sådan en løsning, at der følger der service support med. Og der finder de så ud af, jamen det er slet ikke løsningen. Der var en fejl i UPS'en, der gjorde til, at hele systemet bare lukkede ned. Fordi der var en fejl i UPS'en, og de troede, de havde sat det anderledes op. Så sådan en lille ting, ved at vi starter ud med en mere løsningsorienteret dialog, kan vi flytte fra at sælge 4 server og noget storage, til at vi rent faktisk får
lavet et løsning, hvor vi får en partner, han bliver flyttet fra bare at være, når vi skal have en pris, til at være en trusted advisor. Og få lavet en optimal løsning til kunden, i stedet for det er egentlig bare et hardware-salg. Ja, netop. Og det er det, jeg synes, altså personligt synes jeg, det er mega fedt at være en del af sådan en løsningssalg. Og det gik der selvfølgelig også fra, at vi nok har kunnet levere en pris inden for 14 dage, og så havde man snakket, og bum, og så var den sag lukket til, at det lige tog 2 måneder, før sagen var lukket, fordi der ligesom skulle afdækkes nogle ting. Men vi har nået det inden for kundens ønsker om, hvornår vi ligesom skulle være i luften. Vi har nået det sådan, at performancen er i tip-top, og der sidder en glad kunde, der gerne vil med en use case også. Og det er det vigtigste. At vi er glade kunder i den anden, det er det, vi lever af alle sammen. Så. Ja, absolut. Ja. Altså udover, vi laver de ting, vi lige nævnte før i vores præsentation af hinanden. En af de vigtigste task, vi har, eller opgaver, vi har i teamet, er også at sørge for, at vi har et tilgængeligt lager til dag-til-dag forretning for vores forhandlere. Det er en af mine opgaver at sørge for, at vi får købt ind i rette tid og have en mængde server på lager, så vi kan levere fra dag til dag. Det har været nogle udfordringer under nedlukningen af coronafabrik, kunne ikke levere, og så det er nogle gange spændende opgave at prøve at løse. Nogle gange har vi helt sprøjten, andre gange så er vi lidt hæmmet af, at Lenovo måske er ramt lige så mange andre producenter har været. Men vi er i hvert fald stærk monitorering af vores lager. Vi har en fokus fra hele Norden på det lager, så derfor så er der også en fin udskiftning af lageret hele tiden af nye varer, der kommer ind, så vi håber på, at vores forhandlere har en tryghed i, at vi kan levere det, vi står inden for, at vi har en bred portefølje af dag-til-dag forretning. Men man kan jo sige, noget af det, som vi jo måske godt kunne opfordre lidt til, det var måske lidt feedback fra netop, hvis du står som forhandler og tænker, jeg mangler ligesom noget. Ja. Jeg bliver konstant rammer ind i, at den her vare, hvorfor har vi ikke den? Eller jeg har behov for en anden SSD-modul, eller SSD-disk, som vi står på lageret med. Jeg har behov for en high performance-disk eller noget andet. Så lad os høre om det, fordi vi kan jo ikke gætte, hvad de sidder og tænker ude i markedet. Vi kan kun se, hvordan markedtrends går og agere efter det. Og selvfølgelig også, hvad vi kan få leveret, fordi det er jo også et issue nogle gange. Ja, absolut. Men vi ligger jo op til, at vi gerne vil have mere dialog omkring netop lager, fordi det er jo det, der er det skønne, synes jeg, Bo. Det er jo, at du sidder jo faktisk og kan bestemme mere eller mindre, hvad det er, der skal være tilgængeligt her. Og det har jo måske, altså indtil nu, er det jo været meget efter vores følelser på, hvad vi tror på. Og det betyder også, det sparer, hvad vi vælger. Ja. Men vi vil jo gerne også den anden vej og sige, jamen, hvis man som partner sidder og tænker, altså, at man synes, at man kunne være interesseret i, at nogle specifikke modeller, eller nogle designs, eller størrelser på maskiner, et eller andet, jamen, så endelig feedback. Vi har jo blandt andet haft nogle partner, som har været rigtig glade for, at vi har fokuseret på Mellanox netkort, for eksempel. Det må man sige, at efter ønske fra partnere begynder at lagerføre, så kan vi også se, at de faktisk også trækker de her netkort fra lageret, så det kan vi godt bruge mere af. Input er fint. Hvis der er nogen, der løbende bruger de samme typer produkter, så vil vi rigtig gerne have en dialog. Ja. Så det er lige så meget for at have en optimeret lagerprofil hele tiden. Der sker jo også hele tiden nye ting, og der skal vi jo også ligesom informere om, hvad kommer der, og så må de partner, der har behov for, at vi kan levere hurtigt, byde med, jamen vi kunne godt tænke os det ser sådan her ud fremover på lager. Det vil vi rigtig gerne ind i en dialog med. Ja, absolut. Og meget mere af det. Ja. Altså, helt klart. Så man kan sige, hvis vi skal se ind i Lenovo ISG, som jo er en division inden under Lenovo. Vi har de 3 store divisioner. Ikke? Vi har vores PC-forretning, vi har vores mobility og devices, og så har vi ISG. Ja. Og ISG består af 3 hovedelementer. Det er selve Think Systems, vi har Think Agile, og vi har nogle Think Services. Hvor Think Systems er ligesom servermodellerne plain, kan man sige, hvor man kan købe og konfigurere en server efter behov.
der er vildt mange varianter og modeller, som vi ikke skal komme ind på her, men det er det, vi prøver ligesom at bære et lager af og have en hurtig leverance på. Think Systems er modulært opbygget af standardkomponenter, så det hurtigt kan konfigureres til behovene, der skal bruges. Og det er selvfølgelig vigtigt, at man er lidt inde i, hvad kan lade sig gøre på de her modeller, og vide, hvad der kan sættes sammen. Der har vi nogle tools til at gøre det med. Vi har nogle konfiguratorer, som ligger online, både hos Lenovo, men også hos Also. Og selvfølgelig er vi behjælpelige med at konfigurere sådan nogle af vores. Så en plain server med den mængde RAM, diske, netkort, RAID controller og hvad man nu ellers har behov for. Det er Think Systems, det er den fysiske serverfamilie. Ja, og man kan sige, den midterste del af det, når vi begynder at sige ordet omkring Think Agile, så er Think Agile sådan set det, der hedder et løsningsnavn og platform, eller begreb, kan vi jo næsten kalde det, fordi Think Agile består jo egentlig bare af serverne, men der er koblet nogle services på, og de er bygget efter et specifikt type af software, der skal lægges ovenpå. Og Think Agile har man 3 primære software-samarbejdspartnere, hvor man har ligesom designet og valideret de her server, og man har også valideret dem i forhold til en specifik service, det vil sige en håndtering af både firmware updates og en håndtering af, hvis der er et eller andet, så ringer man ind til et specifikt nummer og bliver håndteret særskilt, som i forhold til Think Systems. De primære løsninger er bundet op enten mod Microsoft, eller VMware, eller Nutanix. Og det er set ud fra, at vi har, for Microsoft hedder det Azure Stack HCI, sådan ligesom overordnet produkt. På VMware er det primært bundet sammen med vSAN, og hele hybrid cloud i forhold til Cloud Foundations osv. Og på Nutanix er det jo selvfølgelig mod Acropolis og hele det økosystem inden fra Nutanix. Og nede i den her familie, jamen der er der jo så flere forskellige måder at gøre det på, alt efter hvad er use casen, man sidder i, hvad er det kundens behov, eller hvad er det for den sags skyld også partnerens behov, fordi du kan også købe det på forskellige vis. Men den overordnede grundtanke i det er, at det her det er specifikke server, som har et specifikt behov og håndtering, og har bundet en specifik service på. Og det er Think Agile. Så man kan sige, at hvis man selv vil sidde og rode med, at serveren godkendt, certificeret, kan den køre det her VMware setup, så er det Think System, man skal have, hvis man vil have, at der er kontrol over, at alt spiller sammen, så er det Think Agile, vi skal begynde at kigge ind i til løsningen. Ja, og det har været, selvom det er bygget på den samme server, og kigger man på den, er de også fuldstændig ens. Hinanden meget. Jamen, gør de meget. Det eneste reelle forskel, der er i det er faktisk, modelnummeret er forskelligt. Det vil sige, det image, der bliver lagt på BIOS'en, er forskelligt. Det vil sige, hele firmware og udrulning og alle de her er forskellige. Og det vil sige også, at byg selv, kan man sige. Der er Lego-klodserne. Du gør det selv, og du har fuld ansvar selv. Hvis man gerne vil have, at Lenovo tager lidt ansvar for, at det her det også ligesom virker til det, man har købt den til, jamen så går man i Think Agile. Den sidste del af det er ligesom services, fordi det er måske lidt et glemt ben langt hen ad vejen, fordi mange forbinder det egentlig bare med en garantiudvidelse. Så når vi snakker service. Det er jo en del af det, men det er jo en del af det. Mere, men ja, netop. Altså i Think Systems, eller hele ISG-portføljen, jeg tror, vi kalder det egentlig bare Think Service, gør vi ikke det? Jo. Ja. Der er der jo mange flere elementer, som for eksempel implementering. Det kan være både rack and stack, altså fysisk hardware install, hvis man ikke ligesom som partner gider stå og rode ud i et serverrum. Så har man faktisk mulighed for at bare lade Lenovo tage sig af den del. Det er med fuld dokumentation, det er med hele test på, at alt er samlet, og bortskaffelse af papirer. Hvis ikke man har købt den ved Also og fået Alsos config til at samle den del af det sammen, jamen så er det også noget, at det nu ligesom kan gå ud og gøre. Vi har mulighed for at i kombination med for eksempel Think Agile, en vSAN deployment, men hvis ikke lige man har en vSAN konsulent til, hvordan sætter jeg det her op,
så kan man faktisk få Lenovo til at lave den deployment. Det kan man både gøre ved den fysiske mand, der kommer ud, eller man kan faktisk bare gøre det remote. Og vi har en god track record, synes jeg, på at gøre det remote, særligt på Think Agile, fordi det langt hen ad vejen jo er en almindelig server, man får ud, og hvis man bare selv laver rack and stack, så kobler Lenovo bare først på i det øjeblik, at man har serveren klar. Og det er altså noget, der gøres ved case by case, de her services. Så har man en dialog med Lenovo's Professional Services omkring, hvad er kravene, der skal sættes op, hvornår er vi klar. Lenovo's Professional Service følger med i leverancen, så det vil sige, at de ved, hvis den bliver skubbet fra fabrikken, leverancen, jamen så skubber de selvfølgelig også tiden. Så hele det her koordinerende del, jamen det kører fuldstændig strømlignet efter sådan en statement of work. De kører sådan efter en checkliste, det er på plads, så kører vi. Ja. Og det vil sige, som partner, så er det egentlig hands-off-agtigt. Ja. Altså, så behøver man ikke spekulere i den del. Selvfølgelig er man som partner ansvarlig for dialogen med slutkunden, at man tjekker op, og det hele er i orden, og ligesom man hver anden kundesag. Men det udførende arbejde, jamen, det bliver simpelthen håndteret af professional services. Og vel at mærke folk, som ikke laver andet. De laver ikke andet, nej. Det er walk in the park for dem at køre det her. De ved, hvad de laver, og har ikke lavet andet i meget lang tid. Så nej. Det er trygge hænder. Det er det, absolut. Og man kan sige, derudover så har vi jo også alt efter, hvor meget hjælp man har brug for i nogle konkrete sager. Det kunne være migrering af virtuelle maskiner til Azure. Så hvis man har købt Azure Stack HCI for eksempel, og kunden ligger i dag på noget gammel Hyper-V eller en gammel VMware eller et eller andet, jamen så kan Lenovo rent faktisk tilbyde sådan en migreringsdel, hvor man simpelthen hjælper med migreringen af de virtuelle maskiner og laver forskellige runbooks på, hvordan og hvorledes, i hvilket rækkefølge osv. Vi har mulighed for workshops, inspirationsdel, assessments, alt sådan noget. Maintenance check-up, health checks, inkluderende med, hvis man ikke selv ligefrem vil lave dem selv, de her updates, jamen, så har man også mulighed for at få Lenovo til at udføre de eventuelle findings, der måtte være i sådan et health check. Og når livscyklusen på udstyret er ved at være... Når den skal den anden vej, ja. Når den skal hjem til de evige jagtmarker for elektronikskrot, jamen så har Lenovo også services, der dækker det. Ja, absolut. Så det er en af de, altså, og det nye skud på stammen inden for services, jamen det er jo så hele TrueScale, og as a service IT-delen, jamen den ligger også i det ben. Fordi der er det lige pludselig en paraply, vi ligesom spænder ud over det hele, hvor vi går ind og siger, jamen der kan være forskellige elementer af ens infrastruktur, hvor man bare synes, det her, de der chunks, hver 5 år eller et eller andet, dem gider vi ikke have længere. Vi vil have det til at være som en as a service og konsumere min IT. Og det er jeg egentlig ligeglad med, om det er så server, eller om det er mine devices, eller om det er mine mobiltelefoner fra Lenovo, eller hvad det er. Den der paraply kan vi ligesom spænde ind over. Så derfor så, jeg synes, der er rigtig meget spændende i vente. Ja. Fra Lenovo's side af i hvert fald. Jamen, nu har vi jo fortalt lidt om ISG. Ja. Kunne du ikke måske fortælle så lidt mere omkring, jamen, hvad er det så, vi herinde hos Altså sidder med for at underbygge det? Jo, vi kan da starte et sted i hvert fald. Ja. Vi forsøger at ligesom, at det er værdi til det, Lenovo kommer med, det er vi selvfølgelig nødt til som distributør. Så nummer 1, det er, at vi holder et lager. Vi har et lager til hurtig levering af de varer. Altså, det kan jo være en server, der går ned i en kunde, der står akut og skal bruge et storage-system, eller der er brændt nogle disker i en server eller noget. Vi skal i hvert fald have noget, der kan leveres hurtigt. Det kræver, at vi har et lager. Det kan vi altså ikke sidde og vente på, at den kommer fra fabrikken nede i Ungarn eller fra Kina af. Der er vi simpelthen nødt til at have for vores eget lager. Så det er vores værdi, det er, at vi kan levere fra dag til dag. Selvfølgelig ikke alt, men de mest gængse varer skulle man kan da komme her til Tostrup nu. Man kan faktisk komme og afhente også igen. Ja, det har været lukket ned i længere tid. Det kan man også, hvis det, altså, vi har jo lokale forhandlere, som man vælger at sige, at vi har et emergency, vi henter lige 4 diske ud hos Altså, og så kører vi videre, og så går den op igen. Den service er vi rigtig glade for at kunne yde, fordi det er vigtigt for at holde kunderne i luften. Ja. Et andet ben, som vi også synes er ret vigtigt, det er, når du som forhandler er ude og sælge noget serverudstyr, så er det ikke alle forhandlere, der hverken har tid eller skills til at måske at skrue en server sammen, eller de kan nok godt, men det vil tage dem lidt længere tid, end de folk, vi har stående, som ikke laver andet end at skrue server. Så vi for ganske få penge kan lave en server, der er samlet,
firmware-opdateret og klar til brug, når den kommer ud til kunden. Det sidste ben i det er også, der er jo et issue i de her papkasser, man får, når man får sådan en server i papkasser. Jeg tror, jeg talte sidst, vi skilte en ad, eller samlede en, der var jo 28 papkasser i forskellige størrelser, der så skulle destrueres bagefter. Det slipper kunden også for, eller forhandleren også for, fordi det bliver en samlet server, som har alle komponenter, de skal bruge, ud til sin slutkunde fra vores konfigcenter. Og det er rimelig hurtig ekspeditionstid. Vi har en normal slag på 48 timer, fra man bestiller til, den slipper vores konfigurationscenter. Ja, og man kan jo sige, det som vi jo også kan i hvert fald fange med det er jo også, at hvis nu har vi oplevet det på et par gange, det er jo en RAM-klods, der måske fejler, eller en CPU, der er en fejl i, eller et eller andet, jamen så har vi muligheden for at håndtere den del, inden man står og har planlagt, og står ude ved kunden og siger, nu skal vi i luften. Så har man ikke den der dumme jeg skal lige ud og hente en RAM-klods, fordi den... Ja, nemlig, at den kan man ligesom, det kan godt være, at så er den forsinket en dag, men så har man i hvert fald ikke taget køreturen ud til kunden, og forventer, at man skal i luften. Men at vi den måde ligesom kan fange de her, og håndtere selvfølgelig også selve ombytningen, det, så man ikke som partner står med det arbejde om at skulle håndtere en RMA eller et andet. Det er ease of use, det er det, der er hele meningen med det her, det er, at vi ligesom laver en færdig pakket løsning, der bare så kan forhandlerne gå i gang med det. De måske er gode til implementering, lidt software på, optimere deres VMware, eller hvad de nu har som skills. Ja. Det er i hvert fald, man må godt selv samle, det er slet ikke det, men det er bare en mulighed. Ja. Vi synes, der er flere og flere, der bruger det, fordi det er også attraktivt, sådan rent prismæssigt i forhold til, hvad de vil bruge timer på det, hvad vi tager for det. Ja, jeg har hørt om nogle partnere, som egentlig bare kan, fakturere det videre til slutkunden, selvom det er nødvendigvis ikke. Og det er jo noget af det, hvor vi siger, jamen hvis vi kan være med til, at en partner kan tjene nogle flere penge, så har vi jo gjort det, vi skal. Ja, det er det, vi er her for. Det er det, vi er her for, ja. Det er jo for, at en partner kan tjene nogle penge. Tænker du, hvis vi sådan kigger mere i forhold til, hvordan kan vi så udvide oplevelsen, vi kan næsten kalde det, ja. Så har vi jo lige fået lavet noget nyt fedt her i huset. Vi har vores Experience Center, som vi faktisk sidder lige oppe af nu, hvor man har mulighed for både at holde arrangementer, man har storskærm, man har mulighed for at hive produkter ind, og lige om lidt, så vil der også være et serverrum med rak, hvor de forskellige brands og server, vi sælger i huset, vil være præsenteret. Så man faktisk kunne gå ind og lave en Lenovo-træning her hos os med real-life hardware, og vi kan hive speaker ind ude fra Lenovo. Vi kan også selv være med til at prøve at undervise i de her emner, der nu kan komme op. Det er det, vi er rigtig glade for at få, og det er også til partneren. Partneren kan komme og bruge det her. Hvis de har nogle kunder, de vil vise den løsning, de nu skal lave, så kan vi lave en dag, hvor de kommer ind, og det hele er gjort klar til, at vi kan rykke og vise i lækre omgivelser og professionelle præsentationer og sådan noget. Ja, noget at spise. Og noget lækkert at spise. Ja, ikke at glemme. Ja. Det ben, du har kært på. Ja. Jamen marketing, vi vil jo gerne gøre det sjovt at sælge nu. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Vi har før i tiden haft rigtig mange spændende ting på bordet, når vi laver marketingaktiviteter. Vi har lavet konkurrencer, hvor vi gerne vil rejse sammen med de partnere, som er gode til at sælge nu. Det er sådan, at det skal jo ikke være nogen hemmelighed. Vi har jo nogle medsponsor på Lenovo, når vi laver sådan noget. Det kunne være Microsoft, det kunne være Intel. Men altid er det sådan, at man laver en indsats, og så samler man nogle point op, og de point kan man så trække lod om de her ture. Jeg kan i flæng nævne, at vi har været på Formel 1-ture, vi har været til fodbold i Barcelona, vi har været på Island, vi to har kørt med Mallorca på mountainbike, mere eller mindre hårdt, sammen med partner. Ja. Og når man så siger, at det lyder som ferietur, ja, lidt, men vi får altså også snakket rigtig meget forretning, når vi er afsted. Partneren får ligesom trukket stikket en dag eller to, og vi får mulighed for at vende deres daglige problemer på Lenovo, på de sager, de har med Alto. Og når vi kommer hjem igen, jamen, så har vi bare en helt anden synergi med de partner. Det vil vi rigtig gerne gøre noget mere. Ja, og vi bruger dem jo også som inspiration til, jamen, hvordan kan man gøre tingene anderledes? Hvordan netop det, som du siger, deres problemstillinger i hverdagen på, jamen hvorfor er det Lenovo gør sådan her? Jamen så har vi muligheden i ro, altså en til en, mere eller mindre, ikke? Med den enkelte account manager eller pre-sales person at finde ud af, jamen det gør de fordi de her ting, og det kan jo være, det er i hvert fald set, at det er med til at løsne lidt op for noget frustration, eller det har mulighed for, at man faktisk tør gå ud og snakke med en slutkunde omkring en given løsning.
fordi man nu har fået ro i maven på, men hvad nu hvis jeg åbner op for en dialog, jeg ikke kan fuldende? Der synes jeg netop, de her ture har været med til selvfølgelig at have det sjovt. Det er det, marketing ligesom er. Og man skal også sige, det er jo ikke kun ferierejser, vel? Altså, det er ikke Bo's ferierejsebureau. Der er noget fagligt i det her også. Vi på alle ture har vi haft et fagligt element. Vi har besøgt på Island, hvor vi inde og se et Zero Energy Datacenter for at se, hvordan kan man drive et datacenter faktisk uden at bruge strøm. Andet end det, der kunne hives op af jorden gratis. Køling med hive luft ind gennem datacenter. Vi har på et af de andre ture, vi har haft en Microsoft-konference, hvor vi havde speaker fra Microsoft inden, fløjet ind fra England, til lige nok de her partner, der var afsted til, det var Venedig, vi var i, for at få den her pitch på Microsoft-delen. Både hvad kom der hos Microsoft, og hvorfor Microsoft rocklicenser via Lenovo, hvorfor er det en god idé. Ja. Udover det har vi haft andre tekniske emner op og vende. Vi har altid blandt andet HCI. HCI har vi haft noget. Så vi har altid en faglig del af det her. Det er jo ikke bare rejse for rejsens skyld. Selvfølgelig er det lækkert, at man kan komme et eller andet sted hen og være sammen med nogle dygtige mennesker, for det er mange af partnerne super dygtige til det, de laver. Lære få noget feedback på det, vi laver, fordi det er lige så vigtigt for mig at komme hjem med, hvad kan vi gøre bedre næste gang? Vi vil gerne være bedre hele tiden og forbedre tingene, vi laver. Ja. Absolut. Og det, jeg synes, vi har noget spændende kørende nu, konkret, med netop, at vi har et godt lager, og vi har nogle ting, vi ligesom gerne vil honorere de partnere, som jo faktisk er gode til at sælge Lenovo-server, ikke også? At der falder der jo lidt med, når man sælger en server i dag. Og det er jo en af de kampagnetillæg, som vi sidder og koger og opfinder i en eller anden terning, og prøver at trykke på. Så hvis man sidder som partner også og har en idé, så skal man jo egentlig bare komme til dig. Det er, døren er åben. Mailen og telefonen er åben. Kom med forslag. Jeg har faktisk fået et par stykker, og jeg tager gerne imod mere. Vi prøver ting af. Den virker ikke godt, så tager vi en anden ting og prøver det af, fordi vi finder det, der virker bedst for alle. Ja. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Den kampagne, vi kører lige i øjeblikket, det er jo sådan i mere Lenovo 360-regi, det her med, at vi både er PC, mobility og server-distributører. Så derfor synes vi, det kunne være sjovt at lave en hat, hvor vi ligesom havde alle tre elementer med ind i vores kampagne. Så ved at sælge en server, kunne man få vinde noget mobil, eller vinde en skærm, eller et headset, når man tog nogle af vores server for lager. I en begrænset periode selvfølgelig. Ja. Så det var en af tingene. En anden marketing-ting, vi laver, vi har lavet nogle roadshows, dels lokalt i Danmark. Vi bruger meget tid sammen med vores PC-division, fordi vi synes, det giver den her synergi, at vi faktisk er den eneste distributør i Norden, der er Lenovo 360. Det skal vi selvfølgelig bruge i vores dagligdag, så vores PC-partner skal vide, hvad vi kan på server, og serverpartner skal vide, hvad vi kan på PC selvfølgelig. Så der har vi en rigtig god synergi. Så vi har noget roadshow, vi har kørt rundt i landet, hvor vi har vist produkter, mødt en masse forhandlere. Det er også under, hvor vi ligesom har været lukket lidt ned, og ikke måtte besøge rigtig mange mennesker. Jamen, så gjorde vi det udenfor. Vi var udenfor i den friske luft og havde produkter med i 2 biler, en autocamper og en stationcar, vi slæbte udstyr med rundt i. Det var sikkert nogen, der kunne huske, at det var hårdt. Det var hårdt for os, der kørte med det, men også sjovt, for det var rigtig sjovt at komme ud og vise nogle af alle de her gimmicks, vi havde med i bilen. Ja. Og det gør vi gerne igen, fordi det man får igen hos partnerne, er så meget mere end det, vi investerer i at gøre det her. Det er vigtigt for os at få viden ud til partnerne, og de ligesom kan, der er lige den her Edge PC, eller der er lige den her Edge server, den kunne jeg faktisk godt bruge i min kunde XYZ, fordi de har lige, det vil vi gerne have ud af det her, når vi kører rundt med vores ting. Og vi har, nogle af de maskiner, dem har vi jo faktisk, så man reelt kan låne det helt ganske kvitterfrit. Ja. Det er noget, vi gerne stiller til rådighed, hvis det er, at man sidder med en use case, netop hvor kunden skal overbevises om et eller andet, jamen så er det jo mange gange meget rart med den her look and feel. Hvad er det, og hvad kan det? Eller jeg har en specifik workload, jeg vil gerne teste, kan den det her, som jeg tror, PowerPointen siger, jeg kan. Så kan vi mange gange have et udstyr, der faktisk kan leve op til det, og så sætter vi det ud til jer og kunden, og få det til at snurre. Ja. Og Lenovo har jo reelt også, hvis det endelig var, at man sidder i hvert fald i hele den her nye portefølje, som ligesom er Edge og IoT, jamen der har Lenovo faktisk et kæmpestort lager, hvor man egentlig bare kan trække på sammen med, altså hvis man har en use case, hvor kunden skal have noget specifikt, så er det bare at række ud til os, så skal vi nok hjælpe med at få sat de ting
Og det er også omkostningsfrit for partneren. Det er noget, hvorpå at dialogen omkring forsendelser og bytte og frem og tilbage, det bliver håndteret direkte med en slutkunde. Så det er ikke sådan, at man står og skal ud og købe noget og try-buy eller agtigt. Det er egentlig bare et spørgsmål at sige, her har jeg en use case. Jeg kunne godt tænke mig at teste det her. Godt, så finder vi ud af det. Når vi ser på Lenovo, så fra forbindelsen af det hardware. Det er det, man kender dem for. Det er det, vi kender dem for. Vi kender dem for vores PC'er stående her foran os. Vi kender det for server, og det er det, vi har snakket rigtig meget om. Og det er også det, vi sælger rigtig meget af. Men et område, hvor Lenovo er meget anderledes end mange af de andre leverandører derude inde på infrastrukturverdenen, det er jo, at Lenovo har en meget mere åben tilgang. Det vil sige, det er ikke nødvendigvis nogen, der går ud og siger, det er en fed teknologi, den køber vi. De vil mere gå ud og sige, prøv at vi er verdensmester i at bygge gode server med god performance og god overtid, høj kvalitet. Så det vi skal, det er, at vi skal samarbejde. Vi skal have en åben tilgang til, at de mennesker, som laver noget fantastisk software, de skal have adgang til vores server. Så det Lenovo går ud og gør i stedet for, det er at sige, at vi laver nogle strategiske samarbejder med nogle af de her største partnere inden for det givende område, de er i. Der er så mange partnere, softwareleverandører, som Lenovo arbejder sammen med, som vi reelt har adgang til. Så hvis du er en Lenovo-partner, så kan du købe det her uanset hvad. Du skal ikke ud og have en certificering, du skal ikke ud og gøre noget ekstra for at få adgang til det. Det er en del af den pakke ved at være en Lenovo-partner. Og sidst jeg var inde at tælle, og det er altså, det må jeg indrømme, det er så ved at være det, over et halvt år siden, jeg var inde og sidst og kigge på, hvor mange havde vi, og der havde vi over 90 samarbejdspartnere i alle mulige afskygninger. Og det er sådan alt fra cloud, AI, almindelig virtualisering, container services, alt muligt. Hvis vi sådan skal tage de sådan største og mest kendte af det, jamen så er det jo selvfølgelig meget nærliggende, det er Microsoft, og det er VMware, og det er Nutanix, som er de største sådan samarbejdspartnere. Vi kan jo nævne Scale Computing, vi kan Veeam, Cohesity. Det er en lang smøre. Ja. Hvis jeg sådan skulle se på det, vi snakker mest om. Mange kender Microsoft, og det vi behøver ikke at skal introducere til Microsoft Server 2022 og så videre. Men det, som måske man glemmer at huske på, det er, hvis du har en Lenovo server, og du køber Microsoft licenser med, jamen så er det jo rent faktisk noget support, der følger med den licens, som man nogle gange glemmer lidt. Fordi går du ind i Microsoft-forretningen og køber en Microsoft-licens, hvis ikke du har en supportaftale med Microsoft, så er der ikke rigtig så meget, de hjælper at hente. Det er partnerens opgave at vide alt muligt om det. Så hvis du står i en situation, hvor du skal have noget hjælp, så følger det faktisk med i sådan en ROP-licens. Det vil sige, at du kan få installationshjælp til Hyper-V, eller hvis der er noget, der driller med din serverinstallation, så har du rent faktisk muligheden for at bare ringe til Lenovo og sige, prøv at høre, kan I hjælpe mig her? Der er noget, der driller. Det er mange gange overset element af det. Så tag endelig fat i os i forhold til at få licenseringen på plads. Hvordan licenserer det korrekt? SQL Server er også noget unikt, Lenovo kan. Det er der ikke så mange af de andre, der også kan. Den kan vi faktisk bundle med ind. Hvis vi tager VMware, jamen VMware kan vi købe gennem Lenovo, hvor det er fuld support på level 1, level 2, håndteret af Lenovo. Det er super attraktivt på pris. Det må man sige. Vi kan levere stort set hele portføljen af VMware. Så det er ikke bare virtualisering i SX og vCenter. Det er hele portføljen. Det er Bitfusion, det er Tanzu, det er alle de her hjørne. Den eneste løsning, jeg kan lige nævne i dag, vi ikke kan levere, det er en SaaS-løsning. Men det er, fordi det er et specifikt element i VM. Ja. Men ellers alt andet. Vi kan lave ELA-aftaler. Og vi har endda gjort med succes også, både i Danmark, men også i Norden. Så derfor så er det i hvert fald et område, hvor jeg siger, der kan det være som interessant som partner at sige, okay, jeg har ikke tid og råd til at have VMware-konsulent siddende, og tage VMware højt certificeret for at få adgang til skarpe priser. Så har du en sag, du kan faktisk lave deal-ring, smid en mail til os, så sørger vi for, at du får en VMware deal-ring, og den bliver låst til dig som partner, og du får dermed også den skarpeste pris. Hvad nu, hvis kunden har en VMware-installation i forvejen? Jamen, kan man så integrere de ting, vi sælger til den?
Jamen det kan man også sagtens. Du kan sagtens fortsætte med din VMware-support og få licensen leveret af Lenovo. Ja. Så det er ikke det mest billige, men det kan. Men det kan lade sig gøre. Det kan lade sig gøre, uden problemer. Og det kan også være opgraderingslicenser. Så hvis kunden har en Essential, og de skal ud af den og ud på noget andet, så kan vi lave en opgraderingslicens. Det er også muligt. Så VMware er vi altså ret skarpe på. Så hvis man sådan lige hopper over på forhandlerens side og siger, at hvis jeg skal sælge VMware, så behøver jeg ikke opretholde en VMware-certificering fremadrettet, hvis jeg sælger Lenovo-server. Så kan jeg egentlig bare trække det derfra. Ja, fuldstændig rigtigt. Det er da en meget god point. Altså, vi kan i hvert fald se, at nogle af dem, der ligesom har kigget ind i det her, har måttet indrømme, at det kom bag på dem, hvor meget billigere det egentlig var. Ja. Nogle af dem har sagt, at det har været helt op til over 20% billigere på de små essential-pakker også. Så der er virkelig, hvis ikke man har været ved at kigge på det, så synes jeg helt klart, at jeg anbefaler, man kigger på det. Hvis vi kigger i Veeam, er det lidt det samme. Jamen, det er hele subscription, det er til Office 365. Den kan du også få det ind. Noget helt nyt kommer nu her, at Cohesity bliver også en del af familien, og ikke bare som et stykke licens, du køber. Nej, men i konfiguratoren får vi faktisk mulighed for at lave de her Cohesity appliances og lave fuldt konfigureret op med licens, også til 365 og alle de andre elementer inden for Cohesity. Vi kan på Nutanix, der kan vi levere det hele. Vi kan også levere lige om et øjeblik den nye 2.0 platform på Nutanix, hvor at man går ind og siger, jamen, hvordan vil jeg håndtere det? Skal det være som en fuld integreret, hvor det er Lenovo, der står for det hele, eller vil jeg have min licens, hvor det er noget af det er Nutanix? Det bliver stadigvæk regnet i din omsætning på Lenovo. Vi har on-demand løsninger, hvor det jo rent faktisk er et jern, der står for Lenovo, men det er softwareleverandøren, der håndterer det. Det kunne være Pivot 3, det kunne være Scale Computing. Så er det egentlig Scale Computing, som håndterer løsningen og supporten og installationen og implementeringen, så du får bare en appliance. Den appliance er bare bygget på en Lenovo-server. Vi har nogle danske partnere, som allerede har haft stor succes, synes jeg. Og den feedback, vi har fået. Smil, det var svært at få fjernet fra ørerne. Det har været positivt i hvert fald, det har det. Ja. Så det er nogle af de her snakke, som også er møntet ud i, at jamen, hvordan finder vi de rigtige løsninger i en portefølje, der er så bred? Fordi man starter jo typisk der, man plejer. Og hvis ikke vi prøver at udfordre partnerne lidt, så er det sjældent, vi kommer helt ud i hjørnerne. Ja. Og man kan jo ikke pådutte nogen, at man skal holde styr på over 90 agenturer under Lenovo. Hvad har de? Så spørg os, så skal vi nok søge at finde. Vi kan meget af det. Vi kender meget af det, men vi er også nødt til lige at tjekke op, er der kommet noget nyt på. Kan vi gøre det også, så gør vi det. Ja. Og hive fat i de rigtige mennesker hos Lenovo til at hjælpe os med at komme i gang, hvis det er nogle af de her ikke så kendte løsninger, som vi faktisk byder ind med, hvis det giver mening for kunden. Ja, absolut. Og det er ikke længere sådan, at jeg synes, at man ser, det her det er kun forbeholdt de store partnere. Eller er du en Lenovo-partner, så har du adgang. Ja. Så det er ikke sådan, at man skal ind og tage, at du skal have den her certificering for at få lov, eller du skal være et eller andet omsætning for at få lov. Er du signet op som Lenovo-partner, så er der adgang. Og selvfølgelig kan man jo godt selv sidde og synes, okay, jeg er ikke super skarp, hvordan gør vi lige? Jamen, så spørg os. Så hjælper vi med licensering, vi hjælper med, hvad er det, man skal være opmærksom på i den givende løsning. Hvad med implementeringen? Jamen, så hjælper professional services med implementeringen, så man ikke som partner står i en situation, hvor man leverer noget, som man ikke kan leve op til. Fordi det er jo, altså mit største og bedste motto, det er jo, at vi lever jo af partnerne, er succesfulde. Så vi er jo kun interesseret i at få succesfulde partnere, som får noget, de kan levere og leve op til. Så jeg synes klart, at softwareområdet er lidt et nye, glemte område, som man som partner måske skal ikke være bange for. Det kan også komme til, at det er en voldsom værdi til de løsninger, de går ud med, hvis de ser den rigtige vej, helt sikkert. Ja, absolut. Og det er mange gange, at man jo, jeg går bare derhen, hvor jeg plejer at få min software, og så har jeg min hardware her, og så har jeg en deal. Men der rent faktisk måske kunne være en stor gevinst,
som Lenovo partner og sige, hvis jeg nu tager det hele samlet, så tæller det også i dit bonusmål. Det gør det nemlig. Og jeg kan også nævne et eksempel på, nu snakker vi VMware før, men jeg kan også nævne et eksempel på, at vi faktisk har haft partner, som egentlig bare spurgte om hardware og fik konfigureret hardwaren op til det her VMware, de nu skulle køre. Og hvorpå jeg siger, jamen, skal vi ikke have lov også lige at give dig en pris på VMware? Og så bliver jeg så ringet op bagefter, du har glemt supporten. Den er alt for billig. Du har glemt supporten på den her. Nej, det havde jeg så ikke, for den er faktisk ret meget billig. Ja. Så det kan godt betale sig lige at tage snakken med os. Ja, absolut. Helt sikkert. Og vi har selvfølgelig vores config center. Vi har vores marketingafdeling, som kan hjælpe med at lave vores marketing. Og vi har vores... Hvor bliver man ikke glemt, hvad det center hedder? Det hedder et Experience Center. Ja. Det er en super fed experience. Undskyld. Ja. Vi har vores config center, som selvfølgelig kan hjælpe med konfiguration. Vi har vores marketingafdeling, som kan bistå med at lave marketingmateriale. Og vi har vores experience center, som kan lave de fedeste event med det bedste mad på den scene. Så brug os.